Fucking poetisk. Prøv at lave noget coq au vin på en måde, som I aldrig har set før. Når jeg skal bruge kyllinger, og jeg skal bruge lår, eller jeg skal bruge bryst, så kan jeg godt lide at købe en hel kylling. Og så kan jeg godt lide at skære den fra sådan selv, og så sådan ligesom bestemme, hvordan lårene skal se ud, og brysterne skal se ud. Man får et langt bedre resultat. Vi har kyllingen, en skarp kniv, og så går man ned lige her. Og så går man ned her. Se, og nu er den her sådan lidt løs, så tager man herfra, og ligesom med sine fingre trykker herpå. Og så prøv at se, hvad det så popper den op her. Og den skal man så bare skære rundt om. Hernede. Og så går man bare rundt om den her lårben her. Og så får man heller ikke rygbenet med. Røg den tilbage. Så den kommer tilbage herop, kan man se. Og så ned. Og det samme med brystet her. Der prøver vi at gå ned her ved brystbenet. Man kan se det, når man trykker på den her. Og så herfra, og så et snit ned. Man skal passe på, at man ikke saver. Det er godt ødelægge kødet. Og så kan I se her, der er knoglen, og så går den længere ned, og så ud. Og den skal man så gå ned med kniven, og så ligesom prøve lige at med nogle enkelte par strøg ligesom følge knoglerne, så man ligesom er helt nede ved knoglen hver gang. Se, og så har man brystet her på den her side med inderfiléen, og så har man så vingen på den her side. Så kan man ligesom få den til at blive planere ved at tage det her væk. Og så lige trimme noget af det her fedt af. Og så har man så brystet her. Guldet er også, at man får det her. Altså grunden til nogle gange på de gode restauranter, at nogle gange tingene smager lidt af mere, det er jo fordi vi bruger sådan noget som skrog. Og det er det der, hvor hele vores... Altså jeg synes jo, at fongen, det er jo ryggraden af hele sovsen. Ikke? Og så tager man den her sådan her, og lægger den bare på. Og selvfølgelig en fong, det er jo en lang proces. Ikke? Men når man har den, så kan man godt lave en hurtig en, som måske ikke lige så intens, men stadigvæk bidrager med utrolig meget lækker smag. Og så lægger man den bare på. At det her, det skal bare gå ind og karamellisere. Og så skal vi have dem op i gryden sammen med vores kyllinger bagefter. Når man braserer, så er der én ting, som kan gøre det største forskel ever. Man skal have en gryde, som er lige tyk over det hele. Gerne støbejern. Jeg bruger den her. Mange gør den fejl, at de braserer på komfuret. Og det, der sker, det er, at varmen kommer nedefra, men ikke herfra. Så alt det, der ligger heroppe, det får ikke den helt rigtige temperatur. Det er meget forskelligt, så alt det, der ligger ned her af kød, bliver tørt, og det her bliver måske ikke helt færdigt. Så man skal få den i gang her, og så skal man putte den ind i ovnen. Og når man har en gryde, der er lige så tyk over det hele, jamen så sker der det, at varmen kommer direkte fra alle steder fra og tilbereder kødet meget mere jævnt. Og det giver det er en kæmpe game changer. Så det vi skal have, det er, vi skal lave den her om til en smagsbombe. Vi skal simpelthen lave den om til en kæmpe smagsbombe. Det gør vi nemlig ved at få tingene til at udgive al deres smag og give os en fuldstændig poetisk sovs. Så en lille smule olie på. Når man selv har parteret sin lår, så har man ikke den her dumme rygben her på. Så kan man forme dem. Og så prøv at se her. Så får man et meget mere smukt, sindssygt mere elegant stykke lår. Se. Så kan man også få mange flere ned i gryden. Det er, når man skal tænke, når man har med sådan en støbejernspande, det er, man skal ikke skrue op fra starten af. Slet ikke, når man har sådan en induktion som den her. Man skal lige have den på medium varm. Når man så kan mærke med sine fingre, at den er ved at blive varm, så skruer man op derefter. Når det først er blevet varmt, så går der lang tid, før det bliver koldt. Fordi det holder så meget på varme, og det er faktisk det, vi skal bruge. Det er det egenskab, vi skal bruge her. Imens de står og hygger sig der, så skal vi lige have gjort klar til vores tilbehør. Bacon. Man skal bare lige fjerne det her skin på den her side her. Det skal man bare lige have fjernet og trimmet af. Og så kun det, man så ligesom skal bruge. Fordi den beskytter lidt, når man ligesom har den i køl og så videre. Det er noget mere saftigt og noget mere lækkert. Man kan også bare dufte, så jeg vil gerne have nogle gode skiver.
man skal have den for små, så forsvinder de meget i retten. Og det synes jeg gør, det er sådan lidt synd. Jeg har lagt en lille svært olie på, bare lige til at kickstarte lidt. Når jeg vender dem om, så kommer jeg til at skrue op, men så har kyllingerne haft mulighed for at give deres egen fedt. Sådan en slags konfitering, kan man sige. Så behøver man ikke at væske smagen ud med alt for meget olie. Nu har jeg fået kyllingerne til at slutte noget fedt. Jeg har fået den her til at blive god varm. Nu skruer jeg op. Nu vil jeg bare gerne have, at det går hurtigt. Jeg vil gerne have, at kødet ikke tilbereder, men at jeg får bare kyllingen skinnet til ligesom at blive dejligt crispy, dejligt karamelliseret. Og så faktisk sætte sig en lille smule ned i bunden. Det vil jeg gerne have. Kyllingerne er her. Det begynder lige med at stille og roligt at hvile. Jeg har haft dem her inde nu, og de er rigtig dejlige bagt af. Sådan helt karamelliseret. Ikke, prøv at se. Fuldstændig. Ikke, så nu slukker jeg. Den her, den skal bare lige stå og køle en lille smule, så jeg kan lægge baconen i, uden det branker på. For de skal også bare lige udgive al deres olie, og så skal det også op igen. Jeg skal ikke blive skræmt af, at den er sådan lidt sort og brun og gylden og det hele nede i gryden. Det er faktisk mening i de her gammeldags bunderetter. For det her, det kommer vi til at suge op bagefter med rødvin og så videre. Se, nu begynder det med at svinde lidt, og så prøv at se her, hvad der sker med alt det dejlige ting, vi har fra kyllingen hernede. Når man har noget, der har så meget fedt som bacon, så smider det jo først al sin væske, og det er faktisk der, den kan brænde lige der i starten. Når det har smidt sin væske, og man kan se, at det skrumpede rimelig godt, så kan man begynde at skrue op. Vi skal have nogle aromater, vi skal have noget, der ligesom giver vores sauce noget kraft og noget ryggrad, noget dybde. Så vi skal have noget hvidløg i, vi skal have noget gulerødder i, vi skal selvfølgelig have noget skalotterløg ned i, og det er med til ligesom at danne det her rødvinsauce. De grøntsager, jeg putter i nu, det er jo ikke fordi, at de skal spises bagefter. De skal bare ind og afgive en masse lækker smag til sovsen, og så kasserer vi den bagefter. Så de skal ikke skæres så fint eller så pænt. Bare nogle gode, store chunks. Nu tager jeg dem af. Og så her igen, det er det samme. Det behøver ikke at være sådan noget fint hakket noget. Hvidløg hakker jeg selvfølgelig ikke. Dem lader jeg bare være. Se, bare sådan her. Yes. Nu er løgene blevet transparente. Gulerødderne har suget. Det er der ikke så meget af alt det baconolie ned i bunden af gryden længere. Hvidløgene kommer virkelig ud med deres aroma. Så giver jeg lige noget tomatpuré her. Og der er det faktisk vigtigt, at vi lige skruer op og får tomaten til at brænde lidt. Det fremhæver den endnu bedre, og tomaten er også med til ligesom at give noget dybde til vores sovs. Grunden til, at jeg står her med en dejskraber, det er selvfølgelig en varmrettet. Det er jo også fordi, at når man har sådan en okay god dejskraber til ligesom at kunne skrabe af, det fungerer bedre end en træske eller metalske, som ridser min gryde. Og her, der kan jeg også bedre komme frem og sådan ligesom tage det hele med. Og ligesom at få alt med, der ikke ligesom hænger ud i siderne, og det kan godt brænde på og så videre. Og så har jeg meget bedre på ligesom at gå lidt til den her nede i bunden, for ligesom at få det her dejlige smag med op. Prøv at se. Og så tager den det med op, stille og roligt. Som væskerne kommer ud i retten, så opløser det sig, og så har jeg nemmere ved ligesom at skrabe det af herfra. Så har jeg lige noget timian. Det kan godt være, at nogen siger, jamen det er brændt. Jamen det er ikke brændt, det er afbrændt. Altså det er kontrolleret brændt, lad mig sige det sådan. Altså, når man laver sådan nogle her, så skal man ikke gå hen og blære sig med en dyrvin. Fordi det fucker hele retten op. Dyrvin, de kan gå hen og blive meget kraftigere, meget bitre og udvikle en lidt for skarp syre osv. Det skal man ikke. Man skal faktisk have en vin, der ikke er alt for høje procenter. Men her har jeg faktisk en ganske almindelig Cabernet Sauvignon. Perfekt til de her retter. Så kan man få alt, hvad der ligger nede i bunden med op. Så lægger vi dem her ned her. Og se, der er mange, der laver den fejl, at de tror, at det skal være rødvin, så vi bruger kun rødvin. Nej, man slipper ikke for at skulle have noget vandaktivitet. Man bliver nødt til at give den lidt vand, ellers så bliver kødet helt tørt. Så noget vandaktivitet er alfa og omega i alt, hvad man laver, så man skal altid have noget vand. Man kan selvfølgelig også selv få noget fong, men her vælger jeg selvfølgelig at bruge skrovene til at lave fong i retten. Så vi bliver nødt til ligesom at lægge noget vand på, men ikke smide ud.
5 minutter eller sådan noget. Det skal bare lige blive lunt nok, så det opløses. Så ligesom jeg sagde, vi kickstarter den lige. Vi skal lige have den til at være varm her, ikke også? Her har vi kødsaft fra kyllingen. Det er et dejligt låg, som man kunne bruge som en rigtig fin bakke. Når man så dækker kødet ved braseringer, alle braseringer, lige meget hvilken brasering man laver, om det er så kylling, om det er så kød eller man skal aldrig dække det helt. For det så igen bliver det tørt. Man skal faktisk bare have det dækket med væden, cirka det der 80%. Bare en lille smule vand her. Ui. Prøv at se her, gutter. Alt det her smag, det vil vi have med. Så skal vi lige have den lige op og lige småkoge bare en lille smule, og så knalder vi den ind i ovnen bagefter. 5 sekunder for. Godt bare lige sådan her. Slukker jeg. Låg på. Jeg skal lægge den her på en rist, fordi hvis vi lige pludselig begynder med at lægge den på en plade, så er det pludselig bunden igen tykkere end alt det andet. Og 150-2 timer på almindelig varmluft skulle gerne være rigeligt i den her gryde her. Når folk laver coq au vin, så plejer det altid at lægge svamp ned i, perleløgene ned i og det hele ting. Og det gør jeg ikke, fordi jeg synes bare, det skal være kontrast i tingene. På den anden måde, der kan vi bare smække så meget ned i den sovs, som timian, gulerødder og skalotteløg og de her skrå, og så stadigvæk kunne fiske benene ud. Havde jeg haft perleløgene og svamp ned i, så var det rigtig svært at fiske alle de der ting op igen, jeg skal bruge. Så jeg prøver at holde tingene hver for sig, og så forbinder jeg dem til sidst igen. Så selvfølgelig skal vi lige også have en super lækker kartoffelpuré til. Ikke kartoffelmos, kartoffelpuré. 2 forskellige ting. Så gode kartofler. Skræller vi den bare rigtig fint. 2 ting, man aldrig må gøre, når man laver en kartoffelmos eller en kartoffelpuré, det er, lad være med at skære kartoflerne mindre for at koge den hurtigere. Det mister man smag, man mister stivelse, tekstur, alt, det hele derude. Så hold dem store og have lidt tålmodighed. Det gavner sig. Anden ting, aldrig lægge salt i vandet. Så bliver den ikke sammenhængende. Den bliver rigtig klar med konsistensen. Og så. Koge dem. Men lad være med at koge den færdig. Lad den dampe det sidste 25%. Det gør, at kartoflen er noget mere smagfuld. Og det gør, at kartoflen har en meget bedre anvendelighed til senere, om hvad man skal bruge den til. Perleløg er enhver elevs mareridt. Men der er et lille trick, der gør mareridtet lidt mindre slemt. Lad være med at købe de frosne. Det er virkelig ulækkert, når man har sådan nogle lækre råvarer. Så sådan nogle små perler, og de er virkelig gode. Jeg elsker dem. Jeg elsker perleløg, virkelig. Nu koger vandet her. Så når den koger, så slukker jeg den. Så dumper jeg bare dem her nede i. Og lad den bare lige ligge lidt. Løgene har ligget i det her blancheringsvand, og man kan bare mærke, at det, hvis jeg trykker, så har skrællet lige givet sig lidt. Man kan bare så mærke det på det. Og det er fantastisk. Den er stadigvæk hård og som fast i det. Så kan man bare gøre sådan her. Så når man tager den her af, se, så kommer perleløgnen rigtig fint ud. Normalt coq au vin, der bruger man normalt champignoner. Men hvorfor stoppe der? Så champignoner, det er det klassiske. Så har vi lidt mere umami på portobello. Og min favorit svamp overhovedet, det er kajsat. Jeg elsker kajsat. Mega varm pande til at starte ud med. Den skal ryge. Ikke for ligesom at få den her karamellisering på. Ikke alt for meget olie, fordi vi kommer smør i bagefter. Svampene kommer på, så skruer jeg lidt ned. Når de svinder utrolig meget. Og derfor så skærer den gerne i nogle chunks. Altså hvis man kan lide svampe, så vil man gerne kunne mærke det. Men det er vigtigt, at de er hårdt ristet af. Så er det her. En lille klat dernede. Så skruer vi lidt ned, så smøret ikke lige brænker. Når man arbejder med rustfri pander, som er lavet af stål, det er en fantastisk pande, hvis man ved, hvad man laver. Så snart at tingene begynder med at sætte sig, jamen det er jo fordi, at det emne, vi har på her, der er væsken begyndt med at forsvinde, og så sker der det her, at kulhydraterne, proteinerne og så videre begynder med at sætte sig ned i bunden. Og det er jo faktisk rigtig gavnligt, når man skal lave en sauce i panden. Og lige så snart det sker, jamen så putter man så smøret eller væsken eller noget i, og så opløser det sig. Prøv at se her. Så alt det, der lige har sat sig fra svampene, det er jo fucking lækkert. Og det opløser vi så med smøret, og nu bruger vi så smøret til simpelthen at brune ned i det svampe der. Og så gentager vi processen med alle 3 svampe.
Og så kommer alle vores champignoner på. Se, og så igen, prøv at se, så sætter det sig dernede. Og så kommer vi en god klat smør, fordi nu lige om lidt så tilføjer vi alt svampe tilbage igen. Og så får den lige til at mingle som en dejlig svampefamilie. Ned i. Noget der er lidt atypisk, men som jeg synes virkelig giver et eller andet, det er lige at flambere sin svampe lidt. Palløgene ned i. Lidt cognac. Og husk altid at slukke jeres udsyn, når jeg gør det her derhjemme. Se, stille og roligt, ikke op? Så bygger vi nogle smagsbomber. Altså virkelig vanvittige smagsbomber her. Kan I huske den der deglasering, altså det der brædpande, hvor jeg hældte vand på, og du ved, det er det her. Prøv at se. Altså det er verdens hurtigste fang, man kan lave på det. Det er faktisk det her vand her. Prøv at se, det her det er hønsefedt, og det her det er hønsebouillon. Jeg vil gerne have lidt af det hele med. Så en lille skvat. Nu skal vi have det her til at reducere ind. Så vi skruer op, og lad det lige hygge sig der. Det her, ikke også? Det er vanvittigt. Se nu, alt væder væk. Med de her retter, så kommer der altid mel i. Og det er jo rigtig fint. Jeg synes bare, konsistensen på sovsen bliver ikke så meget glaset. Den bliver sådan lidt mere over, sådan lidt mere tykkere sovs. Mit trick, og noget som jeg har haft fantastiske erfaringer med i mange forskellige saucer med rødvin, det er at bruge solbær. Så til 1 kilo solbær, der har jeg 330 gram sukker, altså en tredjedel af det. Så skal den bare lige få lov til at smide noget juice. Altså, og det gør den på svær temperatur. Og for ligesom at hjælpe den i gang, kan jeg godt lide at bruge noget cider. Noget godt cider. Ikke noget, hvor man har tilført sukker, noget hvor ciderens sukker er kommet fra frugten. Og så bare lige 3 dl af den her. Så prøv at se her. Ui. Og det er det her, vi gerne vil have. Og så lige op der. Der er mange, der ligesom med det samme går ind og pisker sin kartoffel. Det kan man godt. Altså, det er fint, du ved. Men det her, det giver en langt bedre kartoffel. Nu kan man se, at knoglen vil virkelig gerne slippe. Så skal vi kun have kyllingerne herfra. Kyllingelårene her. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så er det sammen op. Og så alt det her gulerødder her. Alt det her løg, det har jo aftjent sin værnepligt, kan man sige. Så det skal vi ikke bruge mere. Nu skal vi bare have sigtet saucen. Og så reduceret den. Spørger min kone, så kan hun bedre lide bryst, fordi at det er nemmere at spise, fordi der er den her ben på. Så skal man sidde og fedt med det. Men se her. Prøv at kigge, hvis man kigger lidt her, så prøv at se. Nu her, ikke? Hvis man passer rigtig godt på, og bare lige stille og roligt, eller så lægger man kødet, og ser, så kommer den helt nemt af. Og så har man det her uden ben. Ikke? Dejligt stykke kød uden noget ben. 2 kilo kartofler. Og så har jeg her et halvt kilo smør. Og så vender man den bare lige sådan stille og roligt ned i. En halv liter fløde, cirka. Så står den bare lige her og hygger sig. Og med den her gryde er det faktisk ret fantastisk. Fordi man behøver ikke at skrue så højt op. Sætter den bare lige på 2, og så kan den stå lige der og passe sig selv. Og så godt, det her, det er hvad jeg kalder kartoffelpuré. Sådan helt dejligt glat. Men den står. Endelig ikke jav det her i en blender. Kornene i solbæren. De kan godt blive blendet med. Og så begynder de med at give lidt en grynet konsistens. Sådan meget sjov. Og den er svær at sigte igennem selv det fineste sigte. Så bare stavblenderen, den kan sagtens klare jobbet. Fordi det vi vil have, det er jo ikke så meget bærende. Bare have vandet fra den. Ej. Fuck. Nå, vi skal have et forklæde. Vi bliver nødt til at have et eller andet forklæde til den her kanal. Så tager vi den her. Og se hvor smukt det er. Og vi skal have den her lige til at blive tykkere. Se, her så grovsigter er der bare lige. En af mine gamle sushi, hvad han kaldte det. Det her det er guld, det flydende guld. Så hver en dråbe er en dråbe guld. Selvom det sætter sig det hele, man skal ikke sådan begynde med at skrubbe for hårdt. Se! Med alt det har sat sig det hele, og alt død. Perfekt igen. Man kan sagtens bruge den her sauce. Sådan som den er den fin nok. Men vi vil bare ikke have fin nok. Vi vil gerne have den perfekt. Vi vil gerne have den poetisk. Så prøv at se her. Den tager sådan en net.
Og så lige det sidste grums fra tomater og hvad det ellers er. Bare lidt sådan lidt frem og tilbage. Når man så har sigtet det, prøv lige at se alt det her. Det er jo ikke lækkert. Nu har vi så sovsen her. Nu prøver jeg lige at koge den op. Se, når den så koger, så tager vi lige ud i kanten. Og så prøver vi lige at skumpe det her fedt af. Nummer 1, det smager bare ikke lige forfærdeligt godt. Nummer 2, det kan virkelig give halsbrand også. Så bruger min solbærglas til lige at komme ind og virkelig løfte smagen. Hvor meget skal der i? Jamen det... man har glasen her. Man hælder sådan stille og roligt ned i. Når man så synes, at den smager fantastisk, så stopper man. Nu skal jeg prøve at se, hvordan konsistensen på sovsen bliver. Det er også den her, som er det fra brædepanden, hvor vi havde kyllingerne fra starten af. Kan jeg også lige komme ned i. Imens den reducerer, så bliver den ved med at lægge noget af det her fedt herop. Og det vil jeg gerne have væk. Man kan aldrig få det hele væk. Ud til siden. Og så bare lige tage op. Jeg synes, smagen, farven, det hele er perfekt. Jeg vil bare gerne have, at den skal være en lille bitte smule mere tyk i det. Men smagen er der. Så hvis jeg reducerer den mere, så synes jeg, at den bliver lige kraftig nok. Når man har noget, som er så syrligt, og man har noget, som man gerne vil bevare farve på, så synes jeg mel, det gør sovsen sådan lidt over i en brun sauce. Det man sådan ligesom tænker gravy, eller sådan lidt mere tyk. Og det er ikke fordi, der er noget galt med det, det er bare ikke den sauce, jeg gerne vil have til den her ret. Hvis man tager maizena ned i, maizena er rigtig god i desserter eller creme som flødesaucer. Men så snart man begynder med at snakke om noget, der har rød farve eller et eller andet, så ødelægger maizena fuldstændig farven. Den gør det lidt mere lysere. Så har vi noget, der hedder tapioca. Tapioca jo faktisk har samme princip som maizena. Man opløser det bare lidt i vand. Det er fantastisk, når man for eksempel laver rødgrød med fløde. Det er det faktisk, vi bruger nede i restauranten. Det er meget mere varmeresistent end kartoffelmel. Hvor kartoffelmel, når den koger op, den kan skælde. Det gør den her ikke. Og den er perfekt til syre igen, og så er den også faktisk frysefast. Se, og så bare lige røre det lidt rundt. Og så til det her i meget, meget små mængder. Det er bare en lille smule ad gangen. Masser af peber. Salt. Efter sovsen lige har virkelig fået den konsistens, jeg gerne vil have. Det er lige så snart jeg kører den her igennem, så kan jeg lave den lige det her snort. Det skal helst ikke være alt for tyk. Svampe, perleløg. Nu samler jeg. Se, så kommer jeg baconstykker i. Jeg har sådan nogle rigtig flotte mini-gulerødder. Og jeg kan godt lide, om det er sådan nogle grøntsager, der bare smager så godt. Vand og smør. Og så bare koge dem i det. Man skal ikke gøre noget. Man skal bare lige gå en tur her. Der kan godt lige gemme sig lidt jord heroppe. Urter i kartoffelmos, det gør bare lidt noget, synes jeg. Så jeg har en lille smule oregano, som jeg lige hakker ned i. Det skal ikke være gennemtæsket, fordi at så smager det ikke godt. Vandet koger. Bare lige ned i et par minutter. Hvad siger du? Jeg har lavet en kyllingelår til Anne. Jeg har fjernet benene. Ja, tak. Prøv lige at se alle de herligheder med. Ja, det smager godt. Ui. Bare duften af det alene. Prøv at se. Ingen ben. Solbæren gør jo, at sådan en klassisk ret ikke er så tung. Frisk rødvin virkelig godt op.
Og så svampene kommer virkelig bare ind. Og man står ligesom på en skattejagt for ligesom at få en af de her gode baconstykker med, som giver det der røget smag til. Fucking poetisk. Vanvittigt lækkert.